Vi mente jo ikke noget ondt med det. Philip og jeg ville bare opfylde Babettes bøn. Og nu... Jeg kan ikke engang stige vej for at drikke. Eller spise. Si vous ne me prenez pas votre service, je n'ai plus qu'à mourir. Restez avec nous. Jag reser bort för alltid. Får aldrig se er igen. Savner de slet ikke Frankrig? Den eneste forbindelse med Frankrig en lotterisætte. Hun er dygtig. Varerne kommet vel frem. Det er da jo lige vin. Clos Vougeot 1845. Jeg vil lave en fransk middag. Un vrai dîner français. Det er det bestemt virkelig god 1860. Jeg tror bestemt, vi får sne hele dagen i morgen. I paradis vil du være den store kunstner. Nu er vi champagne. Det må være en slags limonade. Och jag har i afton lärt, kära, att i vår sköna värld är allting möjligt.